Altså, de er sgu meget skægge, de her, synes jeg, mand og Rislund, ikke? Men altså, kommer der slet ikke nogen liderlige damer og optræder? Ja, det er sgu da lækre at se på nogle damer, ikke? Ja, hvad med hende her, synes Linda B. eller P. eller hvad fanden hun hedder? Hun er meget sådan sydhavnsagtig. Hvad fanden er Sydhavnen egentlig? Sydhavnen, det er sådan et område, hvor alle de fattige bor. Nej, fy for helvede. Fy for helvede, det lyder kræftet med ulækker. Ja, det gider man. Det gider man sgu ikke sådan noget, vel? Nej, de fattige er sgu blevet så sure, ikke? De fattige er så nærige og kedelige. De siger måske ikke rigtig noget. Nej, heller ikke mig, men altså... Jeg har faktisk aldrig rigtig set en fattig. Altså, live om, hvis man kan sige det sådan. Nej, jeg så sgu en forleden på tv, men så zappede jeg også hurtigt videre. Nå, det var godt. Nej, men altså, det er sgu da skidesødt af hende her, Linda, eller hvad fanden hun hedder, og hun gider at underholde de fattige lidt. Så kan det også være, hun kan få dem til at løsne lidt op, så de ikke går og mukker hele tiden. Ja, ikke? Vi går da ikke rundt og mukker sådan. Nej, men vi skulle da også rige, Fritz. Det er rigtigt. Du er sgu rigere end mig. Er jeg rigere end dig? Ja, det er du sgu. Nu er du sgu sød, Fritz. Jeg er sødere end dig. Du er sødere end mig. Nej, du er vidunderlig. Jeg holder sgu så meget. Jeg kan godt lide dig. Du ser vidunderlig ud i dag. Du er dejlig mand. Kys mig. Ved du hvad? Kys mig. Ja, det gør jeg. Jeg elsker dig, Fritz. Jeg elsker dig. Jeg er skidefuld. Du er skidefuld. Det er dejligt, Skål, ikke? Skål, min søde ven. Livet er godt. Livet er godt. Jeg kan godt lide livet. Kommer der mere nu, eller hvad? Ja, det var sgu... Det var fandme morsomt, altså. Det er sgu meget skægt med de her sådan comedy, ikke? Altså, jeg synes, at comedy er skideskægt, altså. Ja, ikke? Det er fandme vigtigt med humor. Humor er dejligt, den kan jeg godt lide. Ja. Nej, for helvede, Poul. Hvad? Poul. Jeg skulle pisse i bukserne. Hvad har du, Fritz? Jo, jeg har sgu pisset i bukserne, du. Har du pisset i bukserne? Nej, for helvede, jeg har pisset. Jeg skulle komme til at pisse i bukserne. For helvede, Fritz, du er det sikkert at pisse i operaen. Det er alle de her sådan strings, for helvede. Altså, for satan. Nej, men Poul, jeg laver comedy. Det gør sig! Nej, fik du mig! Nej, for helvede! Det skulle da meget skæg. Jeg troede, du havde pisset, ikke? Ja. Du skal da op på den scene og lave comedy. Ja. Du er skideskæg. Det er meget skæg. Jeg var helt pirkåragtig, ikke? Nej, for helvede, altså. Skæg, ikke? Nej, men nu skal jeg sige en ting. Jeg var til fest hos Assenfeldt her forleden, ikke? Og ved du hvad? Jeg kom sgu til at knalde Annie Fønsby. Nej, for helvede. Hun knaller godt, ikke? Hun knaller skide godt. Nu bliver jeg skideliderlig. Ja, ikke? Hun er sgu sådan en dejlig, hvad skal man sige, naturlig pige. Ikke? Hun er sgu sådan en naren i høvet-agtig. Ja. Så en frisk, naturlig dansk pige. Men Pølle. Ja. Det er stand-up. Comedian, så det skal jeg lave comedy. Er det stand-up? Det er comedy. Nej, for helvede. Nej, for helvede. Der fik du mig. Ja, ikke? Jeg røg i med begge ben. Jeg tog noget til mig. Nej, altså, det er vidunderligt at lave comedy. Det skulle man lave noget mere, ikke? Du er sgu så sød, Du er vidunderlig. Jeg kan skide godt lide dig. Kan du det? Du er så dejlig. Du er vidunderlig. Du er en dejlig mand. Jeg elsker dig. Du er sød. Jeg elsker dig med hele mit hjerte. Elsker du mig? Ja. Du er dejlig. Du er så dejlig. Du er dejlig. Livet er godt, ikke? Livet er godt. Jeg synes, livet er skide godt. Livet er godt. Vi har det godt alle sammen. Livet er godt. Altså, søde Poul, nu orker jeg kraftedeme snart ikke mere comedy her, altså. Ja, jeg kan sgu heller ikke sidde indespærret i det her mørke rum meget længere. Nej, man bliver sgu også så mærkeligt liderlig og sidde helt bumstille, ikke? Jeg er skidefuld. Jeg kan slet ikke mærke mine ben. Ja, hvad er det nu? Hvad er det for noget nu? Det kan være, at det er en lille blodproppe. Nå, det er da skide lige meget. Nej, altså... Jeg kommer i tanke om, vi skulle da inviteret til 60 års fødselsdag her i aften hos Niller. Nej, ærligt talt, søde Fritz. 60 års fødselsdag, det lyder altså kedeligt. Nej. Det er Nillers søde trillinger, ikke? De fylder 20 alle sammen. Er de små piger blevet så store? Ja, de er skide søde, der kommer en masse veninder. Ja, det lyder skide lækkert. Ja, ikke? Ja, det vil jeg gerne. Nej, for fanden, nu kommer jeg i tanke om, at min au pair holder thai-aften med alle hendes veninder. Det plejer jo at være skidefrækt. Nej, altså, jeg orker sgu ikke mere tag i den her uge. Fair nok.
fair nok. Men ved du hvad, vi kunne da flyve en lille tur til Seychellerne eller noget? Ja, men jeg skal være hjemme mandag formiddag kl. 10. Min hustru fylder 25. Nej, men vi tager bare aftenflyverne, ikke? Og ned og får en dejlig frokost og en lille suttemand hver, og så hjem igen, ikke? Nej, ved du hvad? Nu har jeg det. Hvorfor? Jeg giver sgu en vogn op til Skagen, du. Så kan vi komme op og få os en friskfanget rustbættefilet. Nej, det lyder sgu lækkert. Så kan vi samle nogle dejlige bondedamer op i Vejle eller Kolding, eller hvad fanden det alt sammen hedder derovre, ikke? Det er sgu da lige meget. Ved du hvad, sød Fritz? Nej, hvad er du nu? Du er så sød. Nej, ikke igen. Du skulle sødere end mig. Er jeg sødere end dig? Du er en vidunderlig mand, og jeg elsker dig dybt ind i dine knogler. Nej, du er så dejlig. Jeg er skidefuld. Ved du, hvad jeg har siddet og tænkt på hele aftenen? Nej. Du er så skidebrun i år. Er jeg ekstra brun i år? Ja, du er meget brun. Du er brun og sød på sådan en dejlig, liderlig måde. Er jeg egentlig brunere end Ulf i år? Nej, det er du ikke. Nej. Men du er brun. Men jeg er højere end Ulf. Nej, det er comedy. Det er comedy. Sit down comedy. Sit down comedy. Vi er så dejlige fulde. Jeg er skidefuld. Jeg aner ikke, hvor jeg er. Skulle vi ikke se at komme afsted så? Jeg skal springe ind i den vogn om lidt, ikke? Vi napper dig en hyrevogn, ikke? Du er sød, ikke? Du skulle også jeg holder sgu så meget af dig. Nej, altså. Hvad fanden er det? I er søde og dejlige. I er dejlige. Snobberne Paul og Fritz, Rasmus Botoft og Martin Buch fra DR satireprogrammet Rytteriet. Ja, søde kås. Ja, hvad siger de? Nu går vi altså ud og tager den vogn, ikke? Vi orker sgu ikke mere til her sådan comedy. Du er sød, men også, vi orker ikke mere. Du skal sød, men jeg skal ud og pisse. I går nu. I helvede. Det skulle have gjort det i pausen, ikke? Men der var så mange dejlige damer. I er søde. Du er sød.